Nå Martin, du kom tilbage fra Paris. Så vil du vel se. Er det ikke før tiden? Jeg faldt ned fra et stillads og slog mig slemt. Skænk mig da bare et glas koldt øl. Og drengen? Han drikker ikke øl. Hvad skete der? Ja, hvad skete der? Jeg stod på et gammelt faldefærdigt stillads, som brændte sig sammen under mig. I flere uger lå jeg syg. Det var hårde uger, kan du tro. Intet arbejde og ingen penge. Nej, det var hårdt. Jeg hørte noget om en proces. Er det rigtigt? Proces? Jo, det kan man da vist godt kalde det. Men du ved, den der har penge har også ret. Det er rigtigt, anlagde sag. Men det var bare lidt for at smide penge ud af vinduet. Og kællingen sendte mig ikke nok. Hun har haft sine problemer, Martin. Problemer, siger du? Ja, vel har hun haft sine problemer. Men det er med knægten der. Hvordan kan hun tro, at hun kan med et halsmund og samtidig hjælpe mig? Nej du, hun skulle sende ham på fattiggården, som vi har aftalt. Men nu skal han også væk. Er du på vej til fattiggården med ham nu, Martin? Nej, ikke lige nu. Jeg lovede kællingen at spørge præsten til råds først, så... Undskyld. Men jeg kunne ikke undgå at høre, hvad de sagde om drengen der. Nå, og hvad så? Jeg kan måske hjælpe dem. Hvem er de? Jeg er en vandrende svend, som drager fra steder til sted. Og hvor jeg så end kommer hen, kan drengen der godt følge med. Guds fri natur er mit hjem, hver flække og storby mit mål. Jeg synger med fynd og med klam, og man sætter pris på mit skrål. Jeg vil blot lege din dreng, om 2 år du får ham igen. Og jeg er slet ikke så streng, men mangler en trofølgesven. Ja, så det er jo straks en anden sag. Hvor meget vil du så give leje? Jeg vil give 50 kroner. 50 kroner for at trækkes med ham i 2 år. 50 kroner, ja. Hverken mere eller mindre. Nå, hvad siger de så? Stik mig penge, så det er spille det samme. Hvad skal de egentlig bruge drengen til? Jeg rejser om fra by til by, og her optræder jeg med sang og spil. Jeg mangler en til at hjælpe mig med at samle penge ind efter forestillingen. Og måske kan jeg også lade ham at spille og synge. Senere. Remi, spiller og synge. Han var god. Jeg vil ikke. Jeg vil blive her. Jeg vil hjem til mor. Du har ikke noget hjem, og du har heller ingen mor. Jamen far, du lovede jo, at... Jeg lovede, at jeg ikke ville sætte dig på fattiggården. Men jeg lovede ikke, at jeg ikke ville lege dig til en flink fremmed. Jeg vil hjem til mor. Hold mund med det hjem og mor. Du følger pænt med her Vitalis, og kommer hjem før tid og vagter blå og gul. Så min dreng, græd du ikke. Hvad er du glad for at slippe væk fra den usling af en mand? Nu får jeg jo ikke sagt farvel til min mor. Nej, min dreng. Men jeg lover dig, at du vil komme hjem til hende senest om 2 år. Lover de det? Det giver jeg dig mit ord på. Og skal vi så ikke se at komme væk fra dit sted? Til ham. Jøsses, gjorde du virkelig det? Jo, det selv gjorde jeg så. Jamen, hvad sagde du da? Jeg sagde, Anton sagde jeg. Det siger jeg da bare. Det finder jeg mig ikke i. Du hellige Guds moder, sagde du virkelig det? Som en, ja. Jamen, hvad var det, du ikke ville finde dig i? Her står noget om en stor ulykke i kulminen i Varses. Har I hørt om det? Nej, men det måtte jo komme før eller siden. Ak ja.
Sikkerhed er der ikke meget af. Det er du sandelig ret i. Og så ser vi små drenge ned. Ja, jeg ved ikke, hvad det ligner. Børnemishandling er det bedste, jeg kom i tanke om. Nå, det er lavet til, I ved alt om det der. Så behøver jeg ikke læse højt for jer. Det er ikke sådan ment. Læs nu. Jeg vil stå. Ulykke i kulminen i Vars. Det var overskriften. Videre står der. I går blev den vigtige kulmine i Vars ramt af en frygtelig ulykke, som kunne have kostet mange mennesker livet. At det ikke gik så galt skyldes, at en dreng med far for sit eget liv svømmede gennem de oversvømmede gange, og på den måde fik fortalt, hvor de andre var indespærret. Det må jeg sige. Han har i sandheden held. Ja, det var det godt til at børn med livet. Ja, det må man sige. Nå, Remi. Lad os nu give dem en god forestilling. Kan du huske den sang, jeg har lært dig? Ja, Signor Vitalis. Godt, min dreng. Og så bare syng det bedste, du har lært. Er du ikke nervøs, vel? Nej, Signor Vitalis. Jeg skal nok gøre mig umage. Æret publikum. Mit navn er Signor Vitalis, og drengen der er min assistent. Vi vil gerne have lov til at fremføre en sang for dem. Der kommer musikanter til byen. Hvor hyggeligt. Er du klar, Remi? Ja, Signor Vitalis. Hvor var den sørgelig. Det er stakkels barn. Ved du ikke, det er forbudt at synge i gaden? Nej, herre, det vidste jeg ikke. Det er imod politireglementet, så du må nok hellere følge med os. Det var min skyld. Drengen er uskyldig. Bland dem udenom ifølge politivedtægten. De hører vel, at jeg siger, at det ikke var drengens skyld. De våger ikke at lægge hånd på ordensmagten. I lovens navn, jeg anholder dem hermed. Vær venlig at følge med sin domhuse. Her, Remi, vil du passe på den indtil jeg kommer ud igen? Du kan nok få brug for den. Vitalis. De må ikke tage den fra mig. Tag det roligt, min dreng. Jeg er snart fri igen. Vi får se, min herre. Vi får se.